Hej hej, mit navn er Brian, du land på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. I dag vil jeg simpelthen tage en kigger på det, der hedder optagelse, profil. Det er faktisk det, jeg vil gøre i dag. Så lad os komme i gang med optag. Rol introen. Jeg har det her med, at, jeg ligger og overtænker simpelthen ting, før jeg overhovedet går i gang med dem. Jeg har en video for eksempel, hvor jeg gerne vil gå ind og kigge på noget, noget, som lys. Det har jeg lavet en video om. Jeg har lavet en video om lyd. Men jeg kunne faktisk godt, godt tænke mig, når man nu har lavet god lyd, når man nu har optaget lyd, hvor, hvor, hvor man bruger en lavinere og man bruger en vindhætte, og man bruger en død kat og et popfilter, og hvad de nu alles, allesammen alle sammen hedder. Når man nu går ind og optage de her ting med, kvalitetsudstyr, eller hvad vi nu skal kalde det, så synes jeg, det kunne være rigtig fedt, at man faktisk også gik ind og gjorde noget ved lyden. Fordi jeg optager den på den her måde, jo, men så går jeg også ind i og redigerer den inde i mit program bagefter. Så det er ikke bare det at optage lyden, og så på med den, og så er det det. Selvom jeg har en død kære oven på kameraet, så er det heller ikke den lyd, jeg bruger. Så jeg skal faktisk også have synket min lyd. Det kan vi gøre der. Derudover så kan du sådan set også gå ind i dit kamera og tage lige noget her, fordi det drejer sig lidt om lys og det drejer sig lidt om lyd og det kommer også lidt til at dreje sig om farvelægning. Det her er mit GoPro kamera. Det er jeg begyndt at bruge, fordi det er nemt, det er hurtigt og det er lille og det er kompakt og det er tryk, start, så kører vi. ISO'en styrer den selv, der er ikke noget jeg skal gøre i forhold til det. Men det kamera, jeg sidder med her og optager ind i mit studie, det er lidt en anden snak. Der har du for eksempel ISO, du har shutter speed, du har f-stop, du har fokus, du har farver. Du skal tænke over mange ting, når det er, at du først går i gang med det. Jeg vil faktisk lige stoppe videoen her, og så vil jeg gå over, og så vil jeg stille til noget, jeg har lagt ind på mit kamera, som hedder CineStyle. Og det gør, at man kan gå ind og lege med den ind i redigeringen, så det vil sige, at vi kan godt gå ind og lege med farver, så får du så mat et profil, som muligt. Men lad os lige, jeg stopper lige optagelsen, og så kører vi den igen lige om lidt i en ny profil. Så du kan godt gå ind og, for eksempel din hvidbalance skal du også styre på. Bare lige for at nævne en ekstra ting, du også skal have styr på. Nå, yes, godt. Jeg trykker lige på stop her om bagved som jeg bruger nu ved at filme med det lille GoPro kamera. Nu går vi så ind i den, der hedder øh, den der. Og så går vi ind i den, der hedder farveprofil eller profil. Og der bruger jeg standarden lige nu. Så går jeg over på en, jeg har lagt ind, så bliver den helt hvid og mat. Og så kan jeg så gå tilbage, og så trykker jeg så på optag. Og så kører vi igen. Og så kigger vi om bag ved mig. Altså, jeg har kun den ene lampe her, og min ISO den står på 100. Kan vi se det? Kan vi se det? Det er sådan det hele det ser ud derovre ikke? Så selv mit GoPro lyd det, det redigerer jeg på, men det er jo egentlig ikke det. Nu har jeg trykket cine style her, den er blevet lidt lysere i farverne, og nu kan jeg gå ind og redigere den, og den fanger meget mere. Så det vil sige, så den giver mig. Jeg skulle simpelthen lade den der have kørt. Nå. Vi har lyden her på. Vi prøver at bruge det. Og så klapper jeg og synker jeg lige med den video, jeg har til at køre herop. <laughs> Sådan der. Så til højre med den. Så der synker lyd igen. Så nu, det, nu kører vi en, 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 det, der hedder en matprofil. profil. Der kan du så gå ind og lege med farverne. Det er nemmere for dig at fange noget dybde skarp. Noget, noget dybde og noget sort og noget hvidt og nogle farver og ting og sager. Du kan gå ind og, og dit, dit farvespektrum bliver bredere ved, at du kører den her profil her i det program, jeg bruger. Hvilket er en af de mest effektive farveprogrammer, der eksisterer derude, efter hvad de alle sammen siger. Nogle bruger Pro, øh, hvad er det, Adobe Premiere, Adobe Pro og Final Cut og alt det her. Men mange af dem, de bruger den, en anden en til at farve med. Og det er den, der hedder DaVinci Resolve. Jeg siger ikke det dem alle sammen. Jeg siger bare, at der er mange, der gør. Jeg siger også, at der er nogen, der gør. Jeg bruger det hele vejen igennem. Det har et nice workflow, eller det har et dejligt arbejdsforløb. Det var vist den danske formulering, det tog lidt tid om at vende op i hovedet. Men i bunden af det her program her, der har du en fane, der har du nogle, det hedder så faktisk faneblade, nede i bunden. Og der kommer du fra dit medieprojekt, så går du over i en, en grov cutting, en grov klippe -redigeringsafdeling. Hvor du så også hurtigt kan, kan, kan få nogle ting op på nettet, hvis du har brug for det. Så derefter så kommer der sådan lidt mere fine redigering. Så kommer der, hvis du skal have lært noget, noget, noget visuelt, noget grafisk, noget haløj. Som panger lidt mere, end hvad du kan lave over i redigering. For derovre i redigering kan du også lave meget. Så kommer der ind det der fagbehandling. Og det er der, vi tager det her klip med ind. Så tager vi det klip her med ind i fagredigering. Det bliver spændende. Så selve lyden, den tager vi, og så lægger vi den over i det, der hedder... Fusion, nej Fusion det er pang <laughs> pang Så er der Color Grading Color Jeg kan ikke huske hvad faneblad, fanebladene lige hedder dernede Det er lige meget, det er slet ikke det det drejer sig om pointen er at vi tager det her tager lyden, går ind og arbejder med, vi tager videoen her, som er øh, knap så farverig og går ind og arbejder med og panger den op, og så håber jeg på at jeg kan gøre et eller andet ved det, og det minder mig faktisk om at jeg lige skal herover et sted, så jeg kan få en sand hvid og man kan godt gøre det i forhold til, hvordan man kigger på spektrene. Det er noget værre ev. Jeg ved det godt, jeg sidder og snakker en masse, og jeg ved, at det her det bliver nørdet, så derfor så skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den her video kort. Jeg kan ikke endte love, ellers så klipper den op i tre, eller deler den op i tre. Sådan så vi har optagelse og farveprofil og snak, rediger, øh, så har vi kulør, og så har vi lyd. Så jeg tror, jeg deler den op i tre. Nu, nu, tager vi lige, fordi jeg mangler, jeg mangler noget heroppe bagfra. Sådan her så skulle der gerne være noget, der decideret er sådan det, der hedder hvid her. Og så skal den holdes op til ens ansigt. Det er sådan, så du kan se farverne. Det er ikke normalt. Altså, det er ikke den rigtige, det er jeg godt klar over. Det her det er noget, jeg har lavet i perler. Det er en billig udgave. Jeg fandt ud af sådan en ark her. Hvis du skal gøre det rigtigt eller købe det et sted, så koster det omkring 11-1200 kroner for sådan et farve, farveapparat her. Og, og det synes jeg simpelthen ikke lige, jeg har lyst til at kaste penge efter. For at være helt ærlig, når jeg kunne lave den der. Og i princippet, så skal du som regel bare finde sort og hvid, og så skal du finde en mellemting og noget. Men det skal du nok vise jer, når jeg kommer derover, fordi nu sidder jeg og snakker igen, og jeg synes, det er, som altid, så synes jeg, det er sindssygt spændende. Redigere, klippe og alt det her. Så har I set det. Og nu må jeg nok hellere huske at stille den tilbage. Så det, jeg gør her, det er, at jeg tager lige og tænder for mit GoPro igen her. Boop. Og så inden jeg gør mere, så tager jeg simpelthen lige og klapper der. Og så går jeg herover, og så stopper jeg simpelthen optagelsen på øh, den her Det gør jeg herover. Dut, sådan der. Og I kan godt se her, det, det, er jo utrolig mørkt, det her i forhold til, men det, det, får jeg se, når det er. Fordi jeg har kun den ene lampe på her, ikke? Når man så vender sig om, så begynder værelset at lyse meget mere op, end, end hvor, hvor lyst det er derpå. Og det er det, jeg synes, der er lidt mystisk. Nå, nu skal jeg se jeg skal have fat i øh, den der, og så skal jeg have fat i... Fordi jeg gider ikke altid det her med at... Jeg vil bare gerne have det så nemt som overhovedet muligt. Så jeg skal have fat i den, der standardprofil. Sådan er Så er det, som det skal være, som det ser ud, som det skal se ud. Så hvis jeg rammer den her, så er jeg meget heldig. Så det, det er jo super godt. Så skal vi ud derfra, og så skal vi sådan set trykke på optag igen. Sådan der. Så skal vi lige have den lyd ind. Så det ser jo meget, meget mørkere ud, det der, end det CineStyle var på før. Sådan. Jeg tager simpelthen lige og slukker GoPro'en igen. Og så lægger den derovre. Så er vi fagredigeret. Vi har gjort det, jeg skulle til. Vi har leget lidt med lyden. Jeg tænker nok, det er det. Det er simpelthen det, jeg gør i mine videoer, når jeg skal lave videoer. Nogle synes, det er ikke nødvendigt. Nogle synes, det er for meget arbejde. Nogle tager bare sin mobiltelefon og, og går ud i område eller vind, vind. Ud i kraftig blæsevejr.

og, og skal, skal reklamere for den her pose her med noget, hvor du bare skal tage to kopper eller sådan en plastik ting der hører med. Der skal du tage to af dem og putte ned i en skål og så skal du hælde noget varmt vand ned oveni. og så skal du sådan set servere den sådan. Skal være sund, det skal være, være blag, det skal være alt muligt. Men, men, bare lyden i sig selv, at hun står og snakker ud i et lokale, hvor hun er for langt væk fra mikrofonen. Du kan høre den her rumklang, der er omkring hende. Og sådan noget. Det, det, er bare ikke behageligt at høre på. Det er ikke... Jeg har hørt lyden i 6 sekunder. Så jeg, så slog jeg lyden fra igen. Den der reklame, der den kører imellem mange af de sådan, telefonspil, jeg sidder og, og med, når jeg sådan, sidder og keder mig, eller sidder og venter på et eller andet, eller har gang i ingenting lad være med at så meget, for den er den er hårdt Og det kan godt være, det er for at få den passet ind på de der 30 sekunder med det, hun skal nå at sige og sådan noget. Men, men, hvis de gav hende skrift, eller manuskript, når det er en reklame, så hun får sagt, hvad hun skal sige, hun får vist, hvad hun skal vise, og hun får gjort, hvad hun skal have gjort, så, må man, så må man gøre det anderledes. Lave nogle kort nogle andre steder, lade lad hende tale efterfølgende på, på videoen, som sådan en, voiceover, en, en voice -over, altså en, en, en talen ind over. Det var lige mig, der brugte mig lidt over en reklame. Men, men, når man ikke, altså, hvis du prøver at lave et produkt til noget positivt, så skal du da nemlig ikke smide en, en fæsende reklame op, hvor du ikke har valgt at, at team op med nogle mennesker, men du bare har valgt at tage en telefon, og så sætte dem på en tripod, og så sige, det er okay. Måske have fokuseret lidt på belysningen. Det, altså, det er et hvidt køkken, hun står i, så det kunne være dagslys, der falder ind fra tre steder på en gang i, i huset. Og det er vidt i hvidt, og det er et stort tomt lokale, hun står i, hvor væggene ikke har billeder eller noget som helst på, så der var bare masser af rumklang. Og det, det skulle man nok have valgt at gøre anderledes. Og det kan jeg se, at jeg er ikke den eneste, der har brokket mig over det, fordi en dag så landte jeg over deres reklamer ind på Facebook også. Og der var også mange, der havde kommenteret det på lyden, og musikken var for høj, og jeg ved snart ikke hvad. Der var mange andre ting end lige de der små ting, som jeg nævnte, som jeg synes, der var måske lidt væsentlige. Men, men lyd gør bare meget, det er det, jeg vil sige og jeg behandler også min lyd udover at optage den i så høj eller så fornuftig og god en kvalitet som jeg kan. Når jeg har sagt det, så ved jeg godt, at sådan en her, den, den tænker mange, Nå, men så har du bare den skruet helt op. Nej, det, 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 det har jeg faktisk ikke. Den, øh, den ligger den ligger her i, kan vi se nogen steder der måske der der så snakker han. Den er ikke særlig langt op. Den kommer faktisk ikke rigtig op. Over på mit kamera, der pikker den lige, om, lige før den grønne streg. Jeg vil hellere gå ind med for lav en lyd, så ting for eksempel i lokalet ikke bliver, bliver fanget. Og så lige hæve den. Fordi så får du, så får du en, en forstærket lyd af ikke dårlig lyd. For den her skruer jeg den op, sådan så den kører helt herop og, og viser, hvor den, hvor den piker og alt sådan noget, hvor den, hvor den går over stregen eller et eller andet den stil. Så kan jeg ikke redde den lyd. Det er faktisk nemmere at redde en lav lyd, en, en lyd, der er for høj, fordi at den, den knækker, eller den kommer for højt op, hvor den faktisk bliver, bliver presset sammen, eller kvæst, eller smadret, eller kvæstet. Jeg vil bare sige, at man skal gøre tingene ordentligt, når man gør det. Og der går jeg altså meget op i lyd for lyd. Skal du sidde og høre på længe i forhold til et, et dårligt billede, det kan du altid abstrahere fra, hvis lyden den er god. Og det kan du virkelig. I min næste video, der vil jeg kigge på det, der hedder farve og den flade profil, og se, hvordan og vi kan løfte, og hvad vi kan gøre ved den. Tusind tak, fordi du kigger ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.